Liberal United. David Ottesen, jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge, om du ikke kort kan præsentere dig selv. Det kan jeg godt. Som sagt, jeg hedder David, og jeg er næstformand i Nørrebro United, og jeg har været med siden klubben start 2007. Du har været med til at starte Nørrebro United i 2007, som du rigtig nok siger, og du er officielt også det første medlem, altså nummer 1. Hvilken rejse har det været for dig? Ej, det har været en meget, meget spændende rejse, og man kan sige, det er nok for langt at beskrive det hele, men det har jo været fantastisk at se, hvordan det har kunne udvikle sig på først de første 10 år, men også de næste par år, der er gået siden der. Så det har været en kæmpe oplevelse for mig også. Kan du sige noget kort om, hvem der var med til at starte Nørrebro United op, og hvordan endte det med at hedde Nørrebro United? Ja, altså vi prøvede i foreningen at samle de små klubber, som lå i på Nørrebro på det tidspunkt, og vi havde sådan en 3-4 stykker, som vi tog ind og snakkede med dem, om de var interesseret i at lave en klub for børn. Og det havde de egentlig interesse for. Der var et par stykker fra hver, der stillede op, og så kom vi forskellige bud på navne. FC Nørrebro, Sporting Nørrebro, alt muligt med Nørrebro, og så var der en, der nævnte Nørrebro United, og det blev vi ret hurtigt enige om, at det var et fedt navn i forhold til, at United er jo at samle et område, og det synes vi var en vigtigt budskab for et område som Nørrebro. Kan du fortælle om, hvilken betydning Nørrebro United har for kvarteret? Ja, som tanken var, har det jo været det her med at kunne netop samle området, primært deres børn og unge, som jo har været en lille smule delt op i de områder, der nu er på Nørrebro. Samtidig har det jo selvfølgelig haft den betydning for os, der elsker fodbold, at vi har kunne give dem en sport og en idrætsgren i deres lokalområde, som de har kunne gå til, og som vi har kunne være med til at udvikle, og det har jo været, kan man sige, en kæmpe fællesskabsdel for hele bydelen, at vi har fået skabt den her klub. Hvad var der fodboldklubber på Nørrebro før Nørrebro United? Jamen, der var nogen, som primært havde kun senior, og det var BK Thor, Firkantens Boldklub. Der var en, der hedder Nørrebro BK, og så var der en, der lå lidt perifært, som hedder Grønne Stjerne, men som også gik meget med ind i Nørrebro United til at starte med. Og de havde kun voksenhold, og det var interessen i at lave noget for børn og unge, der egentlig skulle samle det. Hvad mener du har været den største udvikling i klubben, altså Nørrebro United indtil videre? Ja, der er mange ting, men man kan jo næsten sige, udover at det var tydeligt, at der var brug for det i forhold til de mange medlemmer, så synes jeg egentlig, det er faciliteterne, der har været noget af det største. At vi er blevet ved med at kunne udvikle i et område, hvor der faktisk ikke rigtig har været noget andet end en lidt græs, der lå herovre bagved jo, at arbejde med. Så har vi faktisk fået skabt to områder med kunstgræs. Måske kommer der et mere. Plus vi har fået et fantastisk klubhus, som vi stadigvæk kan udvikle på. Så det næste, kan man sige, bliver jo at få en tribune i Mimersparken, og så blive ved med at skabe nogle fede rammer, nogle fede oplevelser for klubbens medlemmer. David, hvis vi skal bevæge os lidt ned af Memory Lane, som man så godt kender, kan du så fremhæve et særligt højdepunkt? Det er svært, når man har været med i så mange år, at tage et enkelt. Altså måske, hvis jeg skal hive noget frem, som måske er noget af det ældste, så kunne det godt være, at da vi samlede, kan man næsten sige, alle hvad der var i klubben, og tog til Vildbjerg Cup for første gang. Det var jo fantastisk, fordi jeg som sagt var den første, der var registreret medlem. Og så langsomt fik vi jo skabt de her to drengehold og et pigehold. Og for det samlet med til en turnering, hvor ingen kendte sig, så spurgte sådan, Nørrebro United, hvad er det for noget, og hvem er I, og hvordan, hvor kommer I fra, hvor træner I? Og få forklaret og snakket med en masse om, at nu kom vi her, og vi skulle nok etablere os som klub, og man kunne mærke, de tænkte sådan, det er nok sådan noget, der uddør i løbet af et par år. Men det var en stor oplevelse. Hvornår var det første gang, I var til Vildbjerg Cup? Det var i 2000 og
2008 allerede. Det var faktisk allerede i 2008. Så det gik faktisk ret hurtigt. Vi vidste godt, at det der med at tage nogle ture og lave noget socialt sammen, det var en vigtig ting. Også fordi vi gamle, kan man sige, arbejdede i klubber og sådan noget i nærheden. Vi ved, det der med at lave noget socialt, det er en god måde at holde sammen på. Så det vil være nogle år siden, kan jeg høre. Nu kommer der et lidt langt spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at høre dig om. Hvordan mener du, at Nørrebro United håndterer niveauforskellen blandt de mange spillere i klubben, nu hvor Nørrebro United er så stor en bredde klub? Ja, den er lang, og den er svær at svare helt kort på, men man kan jo sige, det viser tydeligt, når klubben bliver så stor, at man ikke altid har helt den samme måde at se, hvordan man kan måske lave de her niveauopdelinger på. Og det helt basic, så er det faktisk, at man skal jo være rigtig, rigtig dygtig træner, holdleder, egentlig også pædagog, for at man kan gøre det på en måde, som man rammer både dem, der er lidt mere useriøse, og dem, der ved det rigtig meget. Og man kan sige, at det er noget der, hvor vi skal tage rigtig meget fat, efter min mening, fordi det handler selvfølgelig om også at give alle de frivillige nogle redskaber, så de er i stand til at gøre det på en måde, så man ikke taber den ene eller den anden halvdel af medlemmerne. Og det ville være super ærgerligt at blive ved, kan man sige, at træne dem, der ligger i den gode ende, hvis ikke at man kan finde ud af, hvordan man skal blive ved med at inspirere dem og give dem nogle nye udfordringer. Så det er et af de arbejde, man kan sige, der ligger foran os, og som vi er godt i gang med os, i forhold til, at vi har lavet noget, der hedder fokustræning blandt andet. Ikke? I hvilken retning kunne du godt tænke dig, at Nørrebro United bevæger sig ude i fremtiden? Jamen altså, jeg synes jo, vi skal blive ved med at udvikle på at vi skal kunne rumme de medlemmer og de unge, vi har, og deres niveauer. Og det kræver, at vi bliver ved med at arbejde for, at der er faciliteter til alle, og det kræver, at vi bliver ved med at kunne, kan man sige, udvikle trænere og frivillige, som har et engagement og som har en evne til at blive ved med at gøre det spændende og interessant. Og på den måde synes jeg egentlig, at det også giver sig selv, at vi skal blive ved med at kunne sørge for, at der er nogle sociale ture, nogle fælles arrangementer over i fodboldklubben og her på banerne. Altså egentlig noget af det, vi har gjort i det små, vi skal bare blive endnu stærkere til det. Og til sidst et opfølgende spørgsmål her. Kan du sige noget om, hvad der er på tegnebrættet for Nørrebro United? Altså udover, at vi selvfølgelig bliver ved med at være sportslige ambitiøse, så har vi jo også en masse andre ting, som er spændende, som er sådan noget som, at vi netop laver noget ekstra træning for dem, der har lyst, og vi bliver ved med at tænke over, hvordan kan vi udnytte banerne bedst muligt, og så går vi ud og laver noget, som vi kalder en pigeindsats her den næste fremtid. Og så er der jo alt det med faciliteterne, altså hvis vi kan samle flere hundrede mennesker til nogle kampe i Mimersparken en gang imellem, fordi der også er blevet skabt nogle sædepladser, det ser jeg da i fremtiden som noget af det allermest spændende. Og så skal vi selvfølgelig have gang i et klubhus med en masse fede aftener og arrangementer, når vi engang kan få lov til det igen. Super, tak for det, David. Velbekomme.